Nu sidder jeg alene her. Det er en ensom kanin, I ser. Men der vil være en dør på klem, hvis jeg finder vejen hjem. Sæt mig nu af, lad mig stå af, for jeg vil have min ven tilbage. Selv en gulerod kan virke bleg, når du, min ven, er langt fra mig. Når man er ven og giver man kram, så begge to får smilet fra. Men man kan godt begå en fejl, så den anden bliver stejl. Hvor blev han af? Lad ham stå af, for jeg vil have min ven tilbage. Jeg vil, jeg finder frem til dig, så du, min ven, er tæt på mig. Se, der er en vogn! Nej, det er en grøntsagsvogn. Vi må ikke give op. Bliv ved med at lede. Der er en overdækket vogn. Hvornår tror I, Biffi, jeg ser ham? Og hvad vil han sige, når det sker? Og hvad hvis jeg tigger og beder ham? Vil han mon aldrig se mig mere? Hvor blev han af? Lad mig stå af. Jeg vil have min ven tilbage. Jeg ved, jeg finder frem til dig. Jeg råber til, du hører mit hej. Jeg ved, jeg var et kæmpe kvej, hvis blot jeg fik et kram. Kan jeg finde vejen frem, så du, min ven, er tæt på.